Jo, 6. klasse, 6. A. Nu skal I høre. Claus, jeres klasselærer ude på Skovmand Skole, har bedt mig om at spille det her nummer for jer. Og han holder af jer og synes, I er en god klasse, og han er træt af, at han skal af med jer. Så derfor har han lavet den her sang. Jeg spiller det her nummer sammen med min gode kammerat. Og vi glæder os til at spille det for jer. Men I skal lige huske, når I skal i 9. klasse, så er det Guld Claus, der skal være jeres sensor. Så får I alle sammen 12. Så er vi klar. 6. det er slut nu, Askov er forbi. Grønvang de er klar, og godt nok de skal blive. Og hvad så 6. men fatter det jo ikke. Nu er vi færdige med dansk og matematik. Og hey jo drengen, I er the shit. I ser på damer, den skal ikke have for lidt. Og hvad så piger, I bruger penge. I får jeres fars standkort helt op og ringe. Bare se jer lige nu, se jer lige nu. Jeg prøver at følge med, men det bliver mega svært nu. Se jer lige nu, se jer lige nu. Jeg prøver at følge med, men det bliver mega svært nu. I skal ikke sidde på en bænk ligesom Bent, når I skal ud og mærke livet. Det der venter efter sommerferien er det 7. klasse. Der kommer godt nok til at ske en masse. I skal ikke være doven, ikke sove for længe. Gå for mig i byen, brug for mange dumme penge. Og hey og 6. tager lidt til mig. Jeg er Guld Claus, så jeg har altid været super sej. Det er synd for mig, 6. nu er det slut. Jeg ved godt hvorfor. Askov er på låntid. Guld Claus var der altid. Krøller eller ej, I skal gå jeres vej. Yeah, for se mig lige nu, se mig lige nu. Jeg prøver at tørre tårer væk og virke cool. Se mig lige nu, se mig lige nu. Jeg har brug for en tude kiks, det er ikke så cool. Hey 6. har lige noget jeg gerne vil sige. Så åbn ørerne, hvad dreng og hvad pige. Til alle jer smart boys og kommende modeller. I ved godt, at det er Guld Claus, der tæller. I skal på Grønvang nu. Jeg er ikke nede med det, jeg vil ønske, jeg kunne blive. Så vi kunne sammen til en klasse nummer 1. Danmark, de er nede med det, alle er nummer 2. Og de må leve med det, se os lige nu, se os lige nu. De prøver at følge med, men de er nummer 2. Se os lige nu, se os lige nu. De prøver at følge med, men de er stadig nummer 2. Se os lige nu, se os lige nu. Jeg siger tak for alt, og I skal videre nu. Se os lige nu, se os lige nu. Jeg siger tak for alt, og I skal videre nu.